Avocado. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night. So deep, Noel, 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 Noel. Nå, hvor skal vi hen nu? Det er rigtigt. Vi rækker sig lige deroppe. Og så har jeg været der, siden hun var nyfødt. Hun gik der også som baby. Så ja. Nu er det tid til kiropraktor. Husk at kigge, om der kommer nogen. Står der det? Det var flot, så du kiggede. Hvor har vi været henne i dag? Kan du huske det? Op hos Karin. Kiropraktoren. Var du god? Ja, hun fik lov til at trykke. Og heldigvis var din ryg og din nakke okay, men du havde ondt i haften, sagde hun. Ja, det ved jeg ikke. Men ved du hvad? Så var det, vi var ude på Rose Torv, fordi vi ikke kunne få det på apoteket nede i gågaden, ikke? Så vi var også lige nødt til at køre forbi apoteket, er det ikke rigtigt? Hvad var det? Dude? Hvad var det? Du er nødt til at få noget medicin. Men hvad var det, jeg havde lovet dig i går? At prøve at fordi vi prøvede den i går, og så blev du rigtig ked af det til sidst, så vi endte med at køre, ikke også? Men så lovede du, at vi kunne prøve igen. Og det var det, at du sagde, at jeg ikke må prøve, fordi jeg sagde nej til Zoe, ikke må trække den op. Ja, du var ikke så sød over for Zoe. Nej, så derfor. Ja, så tog vi hjem, ikke også? Ja, og så heldigvis lovede jeg faktisk at komme derhen, inden vi gik. Ja. Og nu? Lovede jeg, vi kunne prøve i dag, ikke også? Ja. Nede derhenne. Ja, så gik vi ned og gyngede, da I blev færdige. Ja, og så kørte mor hele vejen derhen. Ja, I gik selv og hen uden mor. Jeg kørte i bilen, og I gik og hen, ikke også? Ja, og så blev jeg faktisk trækken af det, fordi at jeg ville gerne vinke til hende. Ja, det gjorde jeg. Jeg så faktisk godt, du vinkede til mig. Jeg holdt nemlig helt dernede, så kørte jeg lige bilen hele vejen rundt. Hvor er det smukt, det her. Hva? Og jeg sagde, så er jeg spurgt på de blå gynge, siden af de her. Har du prøvet at hoppe af en gynge, når den gynger? Ja. Kan du det? Ja. Tør du det nu? Ja. Hvorfor ikke? Tør du hoppe ned ad den? Ja. Må se. 1, 2, 3. Hvordan hopper du? Ja, så og der I gjorde det begge to. Det kræver en high five. Ja, I blev våde. Den var våd. High five. Hvad så? High five. Må jeg få en high five for dig? Flot. Flot. Så. Hoi. Kan du hoppe derfra? Hoi, du er sej. Nå. Jeg har fået 2 etter. 1, 2. Så er det din tur, Zoe. Og hvad får du? 4-1. Du kan tage den der ind. Så skal du tage de grønne på din plads. Nu ser vi, om det er Zoe, der vinder nu, om hun får det scepter, hun mangler. Hvad farver den? Blå. Det var hovedet, så sætter du den ind i det blå fængsel. Og hvad farver den sidste? Også blå. Har du den? Ja. Så skal du også sætte den i fængsel. Så er det hele badeli. Kan du slå? Ja. Kan du slå? Hvad fik du? 4-1. Hvad for en vil du rykke?
Hvad vej vil du rykke den? Du kan prøve at tage Zoe. Ej, hvor så lader den stå. Lad den stå. Så skal du finde en anden og rykke en etter med. Ej, jeg her bruger jeg nu. Du har ikke nogen blå. Du har den blå, eller du skal tage en af de nye. Hvad vej vil du? Den der. Så det var en. Det var et felt. Der. Og jeg fik en 3'er og en 1'er. Hvorfor er der to terninger? 1, 2, 3, 4. Hvorfor er der to terninger? Det er der bare. Fordi så gør man jo to. Vi skal huske at bruge to terninger. Hvad har du fået? Ja. Okay, hvad for en vil du... du har, jo, du har en ude. Eller skal du tage nogle nye ude? Hvad vej vil du rykke? 1, 2, 3, 4, 5. Nu skal du finde en anden en og rykke 3 med. Nu skal du tage en anden en. Se ham. Du kan prøve at tage den blå, der er lige der. Nej, der må du vende din om. Så fik jeg den. Så er det helt stort. Ej, jeg har det. Ja, du havde hun. Og så er det helt. Og så sætte den op. Du fik 2 4'er. Du kan rykke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du kan begynde at rykke hjem med den der, hvis du vil det, så eller Haley. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. På den gule. Mor, det har lige været din tur. Nu er det min tur. 3 og 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, du mangler den. Så du skal se, om du kan få den. Nu er jeg her. Okay, så skal du tage en, og tage en ny prik ud. Enten på den grønne, eller på den lyserøde. Ja, hen. Nej, jeg har ikke det. 6 og 2. Nej, jeg har ikke det. Så hvad vil du rykke? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan du rykke. Hvad for en vil du rykke 2 felter? Hvad for en vil du rykke 2 felter? Den der. Så kan du rykke den derhen. 6 og 3. Prøv at sætte jer op, så jeg kan se prikkerne. Ja. Nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Så er det